Godmorgen alle sammen. Ja, nu har jeg jo boet i København, eller vi har boet i København halvanden måned, så det er jo... Men jeg føler stadigvæk, det her er vores kirke. Vi har ikke fundet en anden kirke. Vi har heller ikke let, fordi vi har jo den her. Det er ligesom vores sikre havn, og vi er super glade for at komme her. Og nu vil vi forsøge at komme lidt oftere. Det siger man altid, og så må vi se, om det bliver til noget. Men... Først så vil jeg gerne lige bede en bøn. Det plejer jeg jo altid, inden jeg holder tale, så det håber I vil være med til. Kære far, som er i himlen, jeg beder dig om, at du hjælper mig med at stå her. Det er dit ord, der kommer ud. Jeg beder dig om, at det vil blive modtaget i samme ånd, som du har givet mig det. Jeg takker dig for al den visdom, du giver. Jeg takker dig for al den kærlighed, du giver. Jeg takker dig, fordi at budskabet vil blive plantet og blive sået i de hjerter, der sidder her og blev taget med hjem og blev brugt resten af ugen og fremover. I Jesu navn. Amen. Nogle af jer kan måske huske min tale fra sidste gang, for cirka 6 uger siden, da jeg stod her. Den hed, hvor er din åndelige bolig? Og jeg talte lidt om, at vores åndelige bolig, det kan være som slaver i Egypten. Det kan være i ørkenen, hvor vi går rundt i 40 år. Eller det kan være, at vi nyder livet i det forjættede land. Det er der nogle af jer, der sikkert kan huske, og dem, der ikke var her, det er jo derfor, jeg så står her og fortæller det. I den forbindelse så drog jeg nogle eksempler til mit eget kristne liv, hvor jeg har været på nogle tidspunkter, har jeg været i det forjættede land, hvor jeg bare har kunnet alle lovsange udenad. Jeg har kunnet bede i timevis, jeg har kunnet faste tidligt om morgenen fra 6 morgen til 6 aften. Og andre gange så er jeg kommet til det, ud i ørkenen, hvor jeg har let med lys og lygte. Måske er jeg kommet tilbage til det forjættede land. Måske er jeg kommet til Egypten som slave under trældom, hvor jeg har været slave af nogle tanker eller nogle fristelser eller noget andet. Og jeg er selvfølgelig den eneste her i hele salen, der har det på den måde. Måske er der en enkelt, der kender det selv, og det er jo så dejligt, hvis vi er to. Jeg fortalte så, hvordan jeg, når jeg befinder mig i min spirituelle bolig som slave under trældom, fortalte jeg, hvordan jeg som sælger af og til har nogle ikke særlig flatterende egenskaber, i og med, at jeg sælger i et meget konkurrencepræget miljø i mit arbejde. Og det står absolut ikke, eller det står absolut 100% i skærende kontrast til at føre et kristent liv. Jeg fortalte, hvordan jeg er 100 meter mester i at manipulere med kunder, hvordan jeg er 100 meter mester i at manipulere med konkurrenter, og hvordan jeg oven i købet har befundet, eller jeg har fundet mig selv manipulere med kolleger i et eller andet ønske om at være den bedste. Jeg tror, at jeg kan sammenfatte det på den måde, at jeg manipulerer, fordi jeg er bange for, at min egen utilstrækkelighed belyses. Og jeg bliver hyldet mindre for at være en god sælger. Fordi jo mere fokus der er på andres succes, des mere fokus er der på min fiasko. Måske kender I det så fra jeres eget liv også, hvordan at man måske gør nogle ting for ligesom at hævde sig selv. Der var mange positive reaktioner efter min tale, og der var også mange, mange var der ikke, der var hundredvis, nej, der var en enkelt eller to, som spurgte mig bagefter min tale, om jeg i virkeligheden var sådan, altså usympatisk, om jeg virkelig var så usympatisk. Og der må jeg jo så bare sige, at det er jeg. Ja, yeah, det var ikke noget, jeg fandt på. Jeg er nogle gange, så er jeg i min, jeg vil kalde det, i min følelsers vold, og bliver derfor nødt til, eller ikke nødt til, er jeg nogle gange, finder jeg mig selv i at være en ikke særlig sympatisk person, som jeg i princippet måske ville tage afstand fra, hvis jeg sådan tænkte mig godt om. Måske var der oven i købet den søndag, hvor jeg stod her, nogen, der tog afstand fra mig. Måske var nogen, der tænkte, sådan troede vi alligevel ikke, han var ham der, Andreas. Puha,
her har vi siddet og drukket kaffe med ham. Den var godt nok også lidt bitter, den kaffe. Puha. Ja, ej, ham kan vi ikke lide. Men inden du nu rejser dig og måske går hjem, fordi at nu er det mig, der står her, og puha, ham kan vi ikke lide, så har jeg godt nyt til dig, fordi i dag, der vil jeg gerne tale om, hvordan du ødelægger dine fjender. Så ser vi, hvor meget der ligger i det ord at ødelægge. Vi ved godt, at Bibelen lærer os, at vi skal elske vores næste, og vi skal elske vores nabo. Og vi skal vende den anden kind til, og vi skal oven i købet elske vores fjender. Og nogle gange tænker vi, at ham der Jesus troede han selv på det, fordi wow, hvor er det svært at elske sine fjender. Har du det måske ligesom mig, at det er faktisk det aller sværeste påbud, der overhovedet findes i Bibelen, det er at elske sine fjender. Og alle har fjender. Jesus havde også fjender. Han levede et perfekt liv og havde masser af fjender. Og faktisk tror jeg, at lærer du, det er noget, jeg har tager helt på egen kappe, det er ikke noget, jeg har studeret eller læst mig til, men faktisk tænker jeg og tror jeg og har fundet ud af, måske imens jeg har forberedt denne her tale, at når du til et punkt i dit åndelige liv, hvor du kan tilgive dine fjender, så er jeg lige ved at sige, så er du i din åndelige bolig i det forjættede land. Fordi det er noget, for mig er det noget af det ypperste, du næsten kan nå, det er, at hvis du kan tilgive din fjende, eller dine fjender. Over i det mørke Jylland, der ligger også en pinsekirke, der ligger mange pinsekirker. Ligesom denne her, så ligger der også en, der er en lille smule større. Der var temaet for en søndagstale, det var tilgiv dine fjender. Ligesom os, så har de også gæstetalere, og der var så også en gæstetaler, der skulle tale om det her tilgiv dine fjender. Det var en af de her taler, ligesom dem her jeg holder, der var strækker så langt ud. Og da de var nået til 45 minutter cirka, så spørger gæstetaleren ud, hvor mange her er parat til at tilgive deres fjender. Og der var 50%, der rakte hånden op. Det var han ikke helt tilfreds med. Det var ikke helt den succes, præsten havde regnet med, eller det gæstetaleren havde regnet med. Så han strækker talen 10 minutter længere, og så spørger han igen, hvor mange her er parat til at tilgive sine fjender? Så var der 80%. Men det var også fordi, de havde også en café, det var før corona, og der blev lavet mad, så det kan godt være, at de har kommet op, for nu ville de gerne ind i caféen, det kan godt være. Så han tænkte, nu bruger jeg lige 10 minutter mere. Og så spørger jeg en gang til. Han talte de 10 minutter mere, og så spurgte han, hvor mange her er villige til at tilgive deres fjender? Og så rakte alle hånden op. Selvfølgelig kunne det godt være på grund af caféen. Bortset fra en ældre dame, der sad nede bagved. Det var Ingeborg, hedder hun. Og hun var 99 år, eller ja, det var hun på det tidspunkt, 99 år. Og så spørger præsten, du er ikke villig til at tilgive dine fjender? Så siger hun, jeg har ikke nogen fjender. Nå, siger præsten så, det er alligevel forunderligt. Kom du herop og fortæl, hvordan man kan leve i 99 år og så ikke have nogen fjender. Og Ingeborg kommer op, det tager jo også noget tid, og så siger den her lille, seje dame, siger så, det er som en let nok, jeg har overlevet dem alle sammen. Og forestil jer nu, at der vitterlig sidder nogen her, der i deres egen selvretfærdighed, virkelig har valgt at tage afstand fra mig, her for 6 uger, 7 uger siden, da jeg stod her og talte, og som slet ikke synes, at jeg har de egenskaber, der burde være, for at jeg kan stille mig herop og tale. Og så snart de kommer hjem, så skriver de til Preben. Preben, ved du hvad, vi synes, det er for dårligt. Andreas, han er usympatisk. I øvrigt er kaffen bitter, når vi drikker den med ham. Vi synes slet ikke, at han har evner til at stå og tale her. Denne her person
samler måske nogle andre personer. De mødes hver torsdag aften i klædt mørke kutter i vintermånederne og sidder og taler om, hvor dårligt det også er, at Andreas skal stå heroppe og tale. Og på et eller andet tidspunkt kan det være, at de oven i købet forsøger at overtage ledelsen i kirken. Det er sådan sket før min tid, men nogenlunde mere eller mindre på den måde. Så hurtigt kan fjendskab opstå, bare ved noget, jeg har sagt, eller noget, jeg har gjort, eller måden, jeg har gjort det på. Guds ord i Bibelen omtaler, hvordan vi kan leve et liv med vores fjender. Og i Matthæus evangeliet kapitel 5, vers 43-45 står der, I har hørt, at det er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem, der forfølger jer. For I må være jeres himmelske faders børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Det har vi hørt rigtig mange gange, det her med, at vi skal elske vores næste. Men faktisk begynder Jesus at tale om det her allerede i vers 38 og 39, hvor han siger, I har hørt, at der er sagt øje for øje og tand for tand. Men jeg siger jer, at I ikke må sætte jer til modværge mod dem, der vil jer noget ondt, men slår nogen, der på højre kind, så vend også den anden kind til. Jesus siger her i vers 38, I har hørt. Hvor havde de hørt det fra? Hvem havde fortalt dem det, øje for øje og tand for tand? Der skal vi gå helt tilbage til 2000 år før Jesus i Mosebøgerne. Der havde de fleste lande i regionen en øje for øje og tand for tand lov. Dengang der var der ikke politi, så det vil sige, det var familiemedlemmerne til det enkelte offer, der skulle sørge for at eksekvere dommen, og oven i købet også skulle sørge for at lede efter vedkommende, der havde begået den kriminelle handling. I 4. Mosebog står der blandt andet, der står, det er blodhævneren, der skal slå drabsmanden ihjel, når han træffer ham. Skal han slå ham ihjel? Og hvis en i had skubber til nogen, eller i ond vilje kaster noget efter ham med døden til følge, eller i fjendskab rammer ham med hånden, med døden til følge skal den, der slog, lide døden. Det er manddrab. Blodhævneren skal slå drabsmanden ihjel, når han træffer ham. Det vil sige, at han skulle selv ud og lede efter drabsmanden, og så skulle han slå ham ihjel. Forestil jer nu, hvis jeg for eksempel, hvor slemt det kan gå, hvis jeg nu var murer, det ved jeg godt, det kan være rigtigt. Dem, der ved, jeg har 10 tommelfingre ved, det kan være rigtig svært at forestille. Så hvis I nu lukker øjnene og forestiller sig, at jeg er murer, og har bygget et hus, og det faldt sammen over din svigermor i en efterårsstorm. Så skulle du slå mig ihjel, så skulle du søge mig, og så skulle du over tabet af din svigermor, vil du finde ud af, hvordan du ville slå mig ihjel. Det skulle formentlig være den mest modbydelige måde, fordi at du var rigtig såret over, at jeg havde bygget det her hus, der var væltet ned over din svigermor. Og så ville min familie, når jeg var blevet slået ihjel, også søge at få hævn. Og på den måde, så ville det hele eskalere, og i værste fald ville vi alle sammen blive slået ihjel. Der står i 3. Mosebog, når nogen slår et menneske ihjel, skal han lide døden. Den, der slår et husdyr ihjel, skal erstatte det med et liv for liv. Når nogen tilføjer sin landsmand en lemskade, skal der gøres det samme ved ham, som han selv har gjort. Brud for brud, øje for øje, tand for tand. Den lemskade, man påfører en anden, skal man selv påføres. Den, der slår et husdyr ihjel, skal erstatte det, og den, der slår et menneske ihjel, skal lide døden. Hos jer skal en og samme forordning gælde for de fremmede, såvel som for landets egne. Jeg er Herren, jeres Gud. Så kort sagt, hvis du slår mig, slår jeg tilbage, og jeg slår ikke kun tilbage, jeg slår lidt hårdere, end du slår mig. Denne her form for gengældelseslov eksisterer i Israel
selv den dag i dag. Og det er måske, det siger jeg også for egen regning, det ved jeg ikke, og det er nok meget forsimplet, men det er måske en af grundene til, at det er så svært at få fred i Mellemøsten. Israels tidligere premierminister, de har fået ny i år, Netanyahu, har sagt, at hvis Israel bliver angrebet, så svarer Israel tilbage med et endnu hårdere angreb. Med andre ord, så er straffen hårdere end forbrydelsen. Og hvorfor? Fordi så tænker fjenden sig lige om to gange, før at han angriber Israel. Så læreren øje for et øje og tand for en tand er designet til at dæmme op for vold. Ikke til at opmuntre til vold. Men på den måde, der gav Moseloven mening for Israels folk. Og selvom den ikke kunne forhindre fjendtlighed sådan 100%, så holdt den det hele i skak. Fordi det kunne ikke betale sig at gå ind og slå naboen skid ihjel. Fordi at det, der ville komme tilbage, ville være mindst lige så slemt, hvis ikke slemmere. Så derfor tænker jeg mig, jeg tænker mig lige om to gange, inden jeg slår naboen skid ihjel. Jeg ved ikke, hvorfor man skulle slå naboen skid ihjel. Men hvis man nu fandt ud af det, ville man gerne. Og så kommer Jesus lige pludselig og siger, at vi skal vende den anden kind til. Og i det nye testamente, der ændrer det sig. Paulus advarer de troende om i Romerbrevet. Er det den? Nej, det er det ikke. Det kan jeg bare læse op her. Gengæld ingen ondt mod ondt. Tænk på, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Tag ikke retten i egen hånd, min kære, men giv plads for Guds vrede. Der er et eller andet i den menneskelige natur, der gør, at vi vil gøre gengæld. Eller i det mindste skal vi stå lige. Hvis du gør mig ondt, så gør jeg dig ondt. Hvis du lyver mig, så lyver jeg, så skal jeg nok finde en løgn, der er endnu værre om dig i hvert fald. Hvis du bagtaler mig, så bagtaler jeg dig. Hvis du råber mig på gaden, så råber jeg dig på gaden. Så der ligger dybt i menneskets natur, ligger det her med at gøre gengæld. Det ligger meget dybt i os. Jeg ved ikke, om I har hørt historien om... Det er en af de første kinesere, der kom til Danmark. De kom sådan en gruppe af kinesere, der blev holdt en koloniudstilling inde i Tivoli, hvor at de her mennesker fra forskellige dele af verden, de blev sat ind i bur, og så kunne de rige københavnere, de kunne så gå ind og se, nå, sådan ser en afrikaner ud, og sådan ser en kineser ud, og det ser også sjovt ud, og så videre. Og da den her koloniudstilling, den var færdig, jamen så blev de her mennesker, de blev så solgt eller givet videre, som ikke som slaver, det havde man ikke, men som tjenestefolk til de rige københavnere. Og der var så denne her kineser, som kom til et rigt hjem i København. Og de havde blandt andet tre sønner, der sådan var, de var omkring 16-18 år. Og de her tre brødre, de tænkte, at vi vil lave en masse sjov med ham her, kineseren. Han er sjov, og så de smurte vaseline på dørhåndtaget. De hældte øllebrød i hans støvler. De satte en spand op over døren, så når han gik ind ad den, så fik han en spand vand i hovedet. Og så videre. Og det gjorde de år efter år, indtil på et eller andet tidspunkt efter nogle 2-3 år, at de sagde, de var også blevet mere voksne, og tænkte, nu har vi ligesom drevet gæk nok med ham her, kineser, og nu er han jo også blevet sådan ligesom en del af vores familie. Så de sagde til ham, kom her, vi vil gerne tale med dig, og han kom ind, og så sagde, vi siger undskyld for det, vi har gjort, vi har besluttet, vi vil ikke gøre noget mere, vi vil ikke genere dig mere. Og han kigger op på dem, og så, I vil ikke... I ikke smører vaseline på håndtag? Nej, det gør vi ikke. Heller ikke sæt spand med vand op over døren? Nej, det gør vi heller ikke. Og øllebrød i mine støvler? Nej, vi lover ingen øllebrød i støvlerne. Og sagde han, okay, så jeg heller ikke spyt i jeres kaffe. Så der var gengæld. Det er så klassisk, at vi skal gøre gengæld. Og det ligger i menneskets natur. Men Jesus udfordrer os altså til, at vi ikke skal gøre gengæld over for dem, som gør os ondt. Men i stedet skal vi give igen med kærlighed. Du skal ikke gøre gengæld. Søg ikke efter at få hævn.
Og du skal ikke engang søge efter, det står lige. Det er det, Jesus vil have os til. Så det må betyde, at vi bare skal lægge os ned, og så lade bare verden rulle hen over os. Nej, det gør det heller ikke. Altså kommer der en indbrudstyv, der vil bryde ind i dit hjem, så skal du selvfølgelig ikke åbne døren og invitere ham indenfor. Så sørger du selvfølgelig for at beskytte dig og dine kære og dine ting. Hvad gjorde Jesus selv? Det kan vi læse om i Lukas. Her der har Jesus netop talt i synagogen i sin hjemby, og det har medført, at de ældste de er i oprør, og de vil jage ham uden for byen, hvor de vil slå ham ihjel. Og der står, alle i synagogen blev ude af sig selv af raseri, da de hørte det. De sprang op, gjorde ham ud af byen og drev ham hen til kanten af det bjerg, deres by var bygget på, for at styrte ham ned. Men han banede sig vej mellem dem og gik. Jesus kunne stå imod 100%. Vi ved ikke helt, hvad han gjorde, for det står der ikke noget om, for at beskytte sig, men et eller andet gjorde han. Men han tog ikke kampen op. Han begyndte ikke at gengælde. Han begyndte ikke et raseriudbrud og råbe af dem. Eller sørgede for, at det stod lige. Det var ikke det, der var hans tanker. Jeg forestiller mig, at Jesus gjorde det, han selv siger, og som vi selv læste tidligere. I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender og bed for dem. Bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske faders børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Det vil sige, at Jesus beder os om fire ting her. Jeg skal elske mine fjender. Jeg skal velsigne dem, der forbander mig. Jeg skal gøre noget godt for dem, der hader mig. Og jeg skal bede for dem, der behandler mig dårligt. Wow. Pyha. Det skal jeg gøre. Mig, der kæmper så dårligt med min mindre heldige sider. Wow. Men det er selvfølgelig også kun mig. Men det er supersvært, synes jeg i hvert fald. Så jeg har tænkt rigtig, rigtig meget over, imens jeg har forberedt denne her tale, hvordan gør jeg det virkelig? Hvordan gør jeg det rent praktisk? Lad os nu forestille os den værste fjende, jeg har. Den person, jeg bryder mig mindst om, af den ene eller den anden grund. Eller de mennesker, jeg bryder mig mindst om. Hvordan skal jeg gøre det rent praktisk? Først og fremmest, så bliver jeg nok nødt til at se indad. Hvis jeg skal elske mine fjender. Jeg føler, at jeg sådan set har taget det første skridt her i kirken, da jeg fortalte jer sidste gang, hvordan jeg til tider har det, hvordan mine mindre flatterende, usympatiske sider nogle gange kommer op til overfladen. Hvordan jeg har været trælbundet til nogle følelser over for kolleger og for andre, for at fremme min egen sag. Der er gået et lille skridt. Til dig, der måske tog afstand fra mig, det siger jeg ikke, der er nogen, der gjorde, men dem, der tog afstand fra mig, måske den dag, fordi jeg var så usympatisk, der siger jeg, eller måske har I nogle andre fjender, nogle personer, I ikke bryder sig om, der siger jeg ikke, I skal stille jer op i kirken her, og fortælle, ligesom jeg gjorde, hvor usympatiske I er. Men måske finde nogen, din præst, eller hans kone, eller en anden her fra kirken, en trosfælle, og fortælle, hvilke følelser du har over for vedkommende. Kig indad. Og selvfølgelig bliver jeg nødt til at erkende, at der er nogle mennesker, der ikke bryder sig om mig med de egenskaber, jeg besidder. Og sikkert også måden, jeg taler på, eller måden, jeg holder tale på, eller måden, jeg klæder mig på, eller det ene eller det andet. Sådan vil det altid være. Men først og fremmest så skal jeg se indad og kigge på, er der noget, hvor jeg har en del af skylden. Så tænkte jeg, okay, denne her person, eller de her personer, det var en enkelt person. Okay,
så skal jeg prøve at finde noget positivt hos denne her person. Min værste fjende skal jeg prøve at finde noget positivt. Det kan være rigtig, rigtig svært. Men alle mennesker har et eller andet positivt. Så kan det være, at han fløjter godt. Men et eller andet positivt. Og nogle gange skal man virkelig kigge rigtig godt efter. Jeg håber, at hvis der var nogen, der havde afvist mig, ikke at de skal lede så lang tid. Men, når jeg så har gjort det, og tiden måske vil være inde til at besejre mine fjender, så for alt i verden, lad være med at besejre dem. Det jeg jo har gjort ved at prøve at vælte nogle kolleger af pinden i det her konkurrencepræget miljø med alle knep, det skal jeg jo lade være med. Og måske er der nogen, der måske også har været ubehagelige over for mig. Og igen, det skal jeg måske lade ligge. Og der tror jeg, vi er ved at blive jesuagtige, hvis man kan sige det på den måde. Gode kristne. Og der er det måske, vi finder denne her bolig i det forjættede land, vores åndelige bolig i det forjættede land. Lige i det øjeblik, hvor vi siger, her, der kunne jeg få en fordel til mig, men jeg lader det ligge. Det vil sige, at den bedste måde at ødelægge sine fjender på, som var dagens tema, den bedste måde at ødelægge sine fjender på, det er at gøre dem til venner. Fordi venner, nogle af dem vil komme og gå igennem livet. Nogle af dem er de allerbedste, de vil blive der for altid. Og modsat fjender, der er sådan med fjender, at de, hvis man ikke gør noget, så begynder de at håbe sig op, og der kommer flere og flere og flere og flere. Og de forsvinder aldrig. Ikke sådan rigtigt. De vil altid være der. Så for lige at opsummere. Først og fremmest skal jeg se indad, hvis jeg skal elske mine fjender. Efter jeg har kigget indad, så må jeg prøve at finde noget positivt hos mine fjender. Og når tiden er inde til at besejre mine fjender, så skal jeg for alt i verden lade være. Når jeg er nået så langt, så er der faktisk ikke så langt tilbage. Sådan hvis man tænker sig om. Nu på mit arbejde, som er det her konkurrencepræget miljø, som jeg fortalte om, og hvor der godt kan være konkurrence, hæftig konkurrence, vi er også en kærlighedsfabrik. Og nu kommer der lige en salgstale af mit firma, hvis der er nogen, der skal have vasket trapper. Jeg arbejder i en rengøringsvirksomhed inde i København, og de er vasket trapper, og det har de gjort i 23 år. De har valgt for lang tid siden at give en masse kærlighed til medarbejderne. Der er ca. 120 medarbejdere, valgt at give en masse kærlighed til medarbejderne. Det vil sige, de giver dem julegaver, de giver dem fødselsdagsgaver, de får Tivoli-kort til dem og deres familie, de får fitness, de får massage, de bliver fejret, når de har været der 3 måneder, de bliver fejret, når de har været der 1 år, så får de en t-shirt, hvor der står, juhu, du har været der 1 år, så får de en t-shirt, når de har været der 2 år, juhu, du har været der 2 år. Og så videre. De får is, de får chokolade, is om sommeren og chokolade om vinteren. Der bliver båret frugt ud til dem og en masse andet. Det er en rigtig kærlighedsfabrik. Og det kan betale sig. Det er der penge i. For det første, så er det meget sjovere at give kærlighed, end det er at give det modsatte. Og der er penge i det, fordi medarbejderne bliver der, og de bliver der år efter år efter år, og det vil sige, at kvaliteten ude hos de enkelte kunder er den samme konstant. De vil gerne nyde noget ekstra, den er høj, den ligger helt heroppe, fordi de får en masse kærlighed. Så kærlighed, det er da en god forretning, udover at det giver penge, men også i vores personlige liv, så er kærlighed bare en god forretning. Selvom vi nogle gange bliver ledt i vores følelsers vold og råber af naboen, fordi han har råbt til os, eller fordi at nogen har løjet om, og så lyver vi også om dem, eller hvad det end måtte være, så er der bare mere succes og flere penge i kærlighed. Så nu kommer der lige her til sidst en ganske kort liste, fordi som sagt, igen opsummerer jeg lige,
Vi har set indad, vi ser indad, hver især. Og efter vi har kigget indad, så prøver vi at finde noget positivt hos dem, vi ikke bryder os om. Og når tiden er inde til at besejre dem, der er i vores omgangskreds, så lader vi for Guds skyld være. Og hvordan gør vi det rent praktisk? For det første glemmer vi en ganske enkelt og simpel ting. Det er at hilse på dem. Vi glemmer at hilse på vores fjender. En af de ting, der kan være med til eller føre os frem til at elske vores fjender, det er det første, jeg lige vil sige. Hvis du ikke kan hilse på dem, så kan vi lige så godt lade være. Så start med at hilse på dem hjerteligt, når vi møder dem. Kender I ikke dem, at man prøver at dukke sig, når der kommer nogen, man helst ikke vil mødes med, eller man går over på den anden side af vejen? Jeg har rejst rigtig meget i offentlige transportmidler, og jeg er blevet 100 meter mester i at kamuflere mig med bussæde. Jeg er super god til det. Jeg går i et med bussæde, hvis der kommer nogen ind, jeg ikke har lyst til at tale med. Men i stedet for at hilse på de her fjender, og som sagt, det er første skridt på vejen til at sige, jeg elsker dig. Det koster ikke noget at være venlig over for andre. Og det koster ikke noget at smile til andre. Og det koster ikke noget at tale med andre. Det næste, det er at afvæbne dem. Det kan man næsten ikke sige på dansk. Afvæbne dem. Paulus siger, lad dig ikke overvinde det onde, men overvinde det onde med det gode. Gør det, de mindst forventer. Så vil du allerede have afvæbnet dem. Jeg lige vil sige, det er næsten logik for burhøns, det her med, at hvis man kommer med en gave, uanset om det er til nogen, man hader eller elsker, man kommer til med en gave, som de ikke havde forventet, altså, de bliver jo helt paf. Jeg har engang lært, at forskellen mellem succes og fiasko er kun 2%. Hvis du giver 1% mindre end dem i din omgangskreds forventer, så er det en fiasko. Giver du dem 1% mere end de forventer, så er det en succes. Så i det øjeblik, du giver dine fjender, som måske er onde i sulet på dig, eller sure, dels når du lige hilser på dem hjerteligt, hej, hvordan går det? Kram, det må man ikke, fordi det er corona, vi gør det alligevel, for det er lige meget. Og så giver vi dem, siger vi noget, vi gør noget, de ikke forventer. Vi behøver ikke at give dem en gave, men vi kan sige noget smukt til dem, noget pænt til dem, noget dejligt til dem. Og på den måde, for vi afvæbner dem. Det, der skulle være et modangreb, det falder fuldstændig til jorden. Så skal vi gøre noget godt. I Lukas kapitel 6, der siger Jesus, jeg ved ikke, om jeg havde den med på slide, det har jeg ikke. Han siger, men til jer, som hører mig, siger jeg, elsk jeres fjender, gør godt mod dem, der hader jer. Så når Jesus siger, gør godt, mener han, at det er os, der skal tage initiativet. Det er os, der skal gøre initiativet. Vi skal tage det første skridt. Vi skal sende en e-mail. Det er ikke Rita, der skal ringe til os. Det er mig, der skal ringe. Rita er ikke min fjende, skal jeg lige skynde mig at sige. men vi skal gøre initiativet. Vi skal lave en aftale. Har du ikke lyst til at komme til en kop kaffe? Den er ikke så bitter. Det var måske sidste gang, der kom lidt for mange bønder på. Men det har ikke noget med mig at gøre. Den er ikke så bitter. Der skal vi tage initiativet. Og vi er ikke her over, hvordan de svarer, eller hvordan de reagerer, men vi tager det første skridt, og så skal Gud nok gøre resten. Og så nægt at tale. Jeg går lige tilbage til den slide, der var. Okay, der. Og næste, nægt at tale ondt imod dem. Der står, Jesus siger også i Lukas, velsign dem, der forbander jer, bed for dem. Nej, velsign dem, der forbander jer, og bed for dem, der mishandler jer. Og det er ud fra devisen, du kan godt kritisere dine fjender, du kan også bede for dem, men du kan ikke gøre begge dele. Du kan kun gøre en af tingene, så vælg at bede for dine fjender. Og bed for, at Gud også velsigner dem. Når du beder for dem, så bed for, at Gud også velsigner dem. Så hvad så med dine fjender? Nu har jeg fortalt om mine fjender. Hvad så med dine fjender? Alle dem, du ikke bryder dig om.
Helt ærligt, så tror jeg ikke, der var nogen, der tog afstand fra mig den dag, jeg holdt den tale. Faktisk overbeviser jeg mig om, at folk her sidder, det kan godt være, at jeg tager fejl, men at folk, der sidder her, faktisk kæmper med de samme kampe som mig. Det kan godt være, at de ikke er lige så usympatiske som mig, men de har de samme tanker, som jeg har fra tid til anden. Og jeg har også på fornemmelsen, at dem, der sidder her og lytter til mig, også flytter fra den spirituelle bolig, fra at være slave af nogle tanker, af nogle fristelser i Egypten, og til at gå rundt i ring i ørken, til af og til også at være i det forjættede land, hvor det flyder med mælk og honning. Det har jeg en formodning om, at det har alle også på den måde. Slaver, det kan man være af rigtig mange ting. Det kan man være af fristelser, det kan man være af alkohol, det kan man være af tvangstanker, det kan man være af rigtig mange ting. Man kan også være slave af forholdet til sine fjender. Det kan fylde rigtig meget, at det faktisk kan ødelægge ens kristne fundament. Og tænk på, nu hvor jeg har fortalt det, hvor indgroet det ligger i os, i menneskets natur, at gøre gengæld. Både på godt og ondt. Men Jesus lærer os flere lejligheder, og også i lignelser, hvordan vi skal sætte os ud over det her med gengældelsesprincippet. At vi skal ikke tænke, jamen jeg har gjort mere, så jeg har krav, eller jeg bør få mere flere velsignelser, jeg er mere hellig end min nabo, så jeg bør få flere velsignelser. Alt det, siger Jesus, nej, det passer ikke. Han gør op med gengældelsesprincippet. Så det handler om, det er at gøre dine venner, eller forhold dine fjender til dine venner. Og det kan både være kolleger, og det kan være en bror, og det kan være en søster, det kan være familie, det kan være rigtig meget. Og vi har alle sammen ønsket om, i så lang tid som muligt, at nyde vores åndelige liv i vores bolig i det forjættede land. Så lad os bede for, kære far, at du hjælper os med at give os styrke. Styrke og kraft til at gennemgå den proces, der gør, at vi kan gøre vores fjender til vores venner. Måske så meget, så de oven i købet vil gå gennem ild og vand for os. Tænk at have sådan nogle venner. Det er jo, vi har dig, Jesus, som vi kan sætte vores lid til. Og hver gang vi har nogle problemer, og hver gang vi kæmper med tanker og handlinger, som ikke er dig værdige, og som du aldrig vil gøre, så kan vi tale med dig, og du kan hjælpe os, og du kan hjælpe os på vejen, og du kan føre os på den rigtige sti igen. Vi beder dig om, kære Jesus, at du fører os til det forjættede land i vores åndelige liv. Og vi bliver der så længe ad gangen, og vi ved, det er svært. Og vi beder dig om at give os den styrke, som vi har brug for, at holde fast i det forjættede land. Jeg takker dig i Jesu dyrebare navn. Amen. Tak skal du have, Andreas. Det var godt nok endnu.